Hej, jeg hedder Rebecca, og jeg spiller Dina. Jeg hedder Petra, og jeg spiller Rosa. Og vi har fået jer til at stille nogle spørgsmål ind på Facebook, som vi meget gerne vil svare på. Ja. Kan vi prøve at gå ind på Facebook lige og se her? Ja, lad os gøre det. Hvad er jeres yndlingsbog i Skammer-serien? Jeg vil sige 3'eren. Altså, fordi at man ligesom kommer meget tæt på Dina-karakteren, og hvordan hun har det, fordi hun møder sin far, hvilket vi jo også fokuserer på i den her film. Og jeg synes bare, den er enormt spændende, fordi man mærker meget mere Dinas tanker og sådan følelser. Ja. Der sker en masse. Ja, og helt alt det der med faren. Mm. Det nye, der bliver introduceret. Ja, og nogle helt nye kræfter, som slet ikke minder om skammerkræfterne. Ja, men jeg synes faktisk også, at 4'eren er rigtig god. Det der med det, synes det, det sidste store opgør, det får ligesom sådan en afslutning, det hele. Ja, helt klart. Den synes jeg er bedst. De sidste to bøger er rigtig gode. Ja. Der er også en, der spørger, hvad man kan glæde sig til ved Slangens Gave. Jeg synes helt klart, at man skal glæde sig til alle de nye personligheder, man ligesom kommer meget tættere på. Ja. Altså, man kommer virkelig... Der er nogle nye, rigtig fede roller med. Ja, altså, man kommer jo helt tæt på Dina og Sessuan. Altså, sådan helt ind til sådan deres tanker. Og man ser Dina være rigtig rørt og sådan usikker på sig selv. Og det synes jeg er super fedt. I forhold til første film var det et meget overordnet billede af hele den her, det her univers, hvor at vi ligesom dykker helt ind under sådan huden i den her film. Så jeg synes virkelig, man skal glæde sig til at komme meget tættere inde på karaktererne. Og også en anderledes film. Jeg tror, den bliver ret anderledes end etteren. Ja. Også ret selvstændig på en måde. Det tror jeg også bliver fedt også. Jeg glæder mig i hvert fald også til at se den. Det gør jeg virkelig også. Vi har ikke set den endnu. Se hvordan... Men jeg tror, der bliver rigtig mange fede ting i den, som man skal glæde sig til. Helt klart. Hvad har været det mest udfordrende under indspilningen af filmen? Vi har været ret tidspressede, men vi fik alligevel tid til at gøre det hele. Og jeg synes, at hele holdet har været enormt gode til, især Ask som instruktør. Han har været enormt god til bare at tage det sådan roligt under optagelserne og sørge for, at vi ikke var stresset under sådan selve filmningen af en scene. At vi ligesom tog den med ro, og så måtte vi ligesom se, hvad vi kunne nå på en dag. Ja. Jeg synes ikke, der har været noget, som ligesom har ramt mig sådan mega hårdt som en udfordring. Jeg kan huske, der var en scene, vi skulle lave, hvor man kunne ikke se mig i skuddet, eller sådan, det var mod Rebecca, men jeg var skulle det stadig den der, stå jeg skulle sidde sådan her? Bagved, nej, jeg skulle stadig stå bagved kameraet. Det var der på markedet. Nå. Og jeg kunne bare ikke lade være med at grine. Ej, Petra blev ved med at grine, og jeg blev ved med at sige, og Ask blev også sur på det. Jeg fik en kæmpe skideballe, fordi jeg kunne bare ikke lade være. Jeg kender jo godt sådan nogle øjeblik, hvor man bare ikke kan lade være med at grine. Nej, det er altså den største udfordring, jeg har spillet sammen med Petra, fordi hun får altid til at grine. Ja, det er svært det der med at sådan skulle tage det helt seriøst nogle gange, når man bare føler og sådan noget. Der kan jeg huske, der grinede jeg virkelig meget, og vi, sådan, lyset var, eller vi brugte sådan naturligt dagslys, og solen var lige ved at gå ned, og det var virkelig presset, og jeg ødelagde bare, jeg blev ved med at ødelægge de der scener, fordi jeg stod og grinede. Det var ikke så smart. Det var en udfordring i hvert fald. Ja. Så der er en, der spørger her, hvis et døgn er på 25 timer, hvad vil I så bruge den ekstra time på? Aner det ikke. Jeg tror, jeg vil sove en ekstra time, simpelthen. Ja. Altså, Petra, hun sover hele tiden. Og faldt også i søvn på sættet. Jamen, jeg virkelig... Ja, vi har mange billeder fra mig, der sover på sættet. Jeg har et stort sovehjerte, og jeg får ikke rigtig sovet nok, og jeg er altid lidt træt, så jeg vil sove i den ekstra time, tror jeg. Ja, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg vil lave. Jeg har ingen idé. Jeg kan bare nyde den ekstra tid. Ej, det ville være fedt at have en ekstra time. Når Slangens Gave er bog nummer 3, hvad sker der så ved nummer 2? Altså bog nummer 2. Altså, der er jo sindssygt mange historier at fortælle om alle de her fire bøger. Altså, Lene har virkelig formået at skrive en masse gode fortællinger. Det er fire tykke bøger. Ja, virkelig. Men altså, vi blev enige med Lene om ligesom at tage bog 3 og fokusere på den, fordi at det er den, der har sådan stærk, altså ligesom en fortælling om Dina og hendes far. Ja. Og også nogle helt nye karakterer og emner og sådan noget, der kommer ind. Og, der ligesom er så mange gode ting, altså både for 2'eren og også for 3'eren. Men at lave 4 film, det vil måske blive lidt for meget, så at tage nogle af de gode ting at binde sammen, tror jeg har været rigtig godt for mange ting. Jeg synes i hvert fald, vi har alle sammen været enige om, at den historie om Dina og hendes far har ligesom været den vigtigste og den mest spændende at følge med i, tror jeg. Ja. Bliver filmen meget lige bogen om, hvordan Dina møder sin far? Det synes jeg helt klart. Altså jeg synes, at
der er blevet lavet en rigtig, rigtig fin scene, og en meget fin stemning omkring, sådan, hvordan Dina møder sin far. Så det minder meget om bogen, og jeg synes helt klart, både i bogen og i filmen, at man ligesom mærker Dinas tvivl og Dinas følelser, og meget Dinas den der coming of age-agtige. Altså det her med, at hun ligesom er i teenage-årene, og ligesom skal tage nogle valg, om hun vil være med sin mor eller sin far, hvilket mange måske også kan relatere til i deres hverdag. Altså skilsmissebørn for eksempel, som skal tage valget om juleaften hos mor eller far for eksempel. Altså, ja. Det er jo meget det, Dina ligesom står i, og det synes jeg er ret spændende. Så er der også nogen, der gerne vil vide, hvornår Slangen skal få premiere. Ja, og det ved vi faktisk ikke engang selv endnu. Nej, det står i en hemmelighed. Ja. Men de sidder i hvert fald i klipperummet lige nu, og det lyder til at blive rigtig godt. Ja. Altså snart vi har en dato, så glæder vi os rigtig meget til at fortælle det til jer. Så når vi får det videre, får I det også ved. Yes. Læser du den næste? Ja. Hvem er jeres yndlingsskuespiller? Jeg ved det slet ikke. Altså, jeg er lige sluttet med at se Stranger Things, og der synes jeg altså virkelig, at hende Eleven, hun spiller sindssygt godt. Ja. Altså, virkelig. Men jeg ved ikke, at danske skuespillere, altså... Jeg må sige, det er dig, Rebecca. Jeg synes, det er også dig, Petra. Jeg synes simpelthen, du spiller så godt. Ja. Tak, og i lige måde. Det er, ja, Rebecca er helt klart min yndlingsskuespiller. Tak, det er. Jeg vil sige, de andre skuespillere på holdet, altså i Skammerstedter, de har virkelig lært mig meget. Altså sådan sindssygt meget. Ja. Jeg er virkelig blevet inspireret af mange af de andre skuespillere, ja, og de voksne. Har I nogle bedste venner, hvis jeg, hvad hedder de? Petra. Jeg vil sige, ja, Rebecca er en af mine allerbedste venner. Jeg vil sige, at vores venskab er meget anderledes end mange andres venskaber. Altså, vi har så mange sådan oplevelser sammen, som ingen andre venner, tror jeg, har haft. Altså, ja, da vi havde kendt hinanden i et par måneder, var vi jo, skulle vi ud og rejse sammen. Med så boede vi sammen i sådan en lille trailer på optagelsen. Ja. Og der er man virkelig også bare bundet til, ligesom at skulle kunne lide hinanden. Ja. Så det var vores venskab heldigt, var meget, ja, det. Ja, det var meget heldigt, at vi ligesom... Ej, men ja, vores venskab er meget, meget specielt i forhold til alle andres. Ja, vi blev hurtigt ret tætte, fordi at vi var sammen i så lang tid, sammen med en masse voksne og sådan. Mm. Det var under de omstændigheder, det var, men præcis. Nu vi kender bare hinanden virkelig godt, føler jeg. Mm. Og vi kan også sagtens blive sure på hinanden. Altså, ja, ja, det kan vi og godt. Og sådan noget, men det... Ja. Ja, yes. Rebecca er en af dem. Ja, vi tror også en af mine bedste venner. Nå. Mange tak, fordi jeg stillede spørgsmål. Ja, det har været vildt sjovt at svare på dem alle sammen. Ja, det er vi rigtig glade for. Det var rigtig hyggeligt lige at sådan... Ja, og lige komme sammen igen. Og... Ja. Så glæder vi os bare til at se filmen og komme et skridt til dig på premieren. Ja, så mange tak. Ja, vi ses.